Hej, jeg hedder Pernille Boeskov. Den 28. februar udkommer min krimi Bornholmerdybet, og det er en krimi, der foregår her på Bornholm, og har præsten Agnete Boen som hovedperson. Den begynder ombord på Bornholmerfærgen, hvor Agnete finder livet af en ung kvinde nedenfor trappen til vogndækket, og da færgen så kommer i havn, så kommer politiet ombord og begynder at undersøge sagen. Er det en ulykke, eller hvad er det? Og Agnete, hun hjælper lidt til, for politimanden, der kommer ombord, det er hendes fætter, Lars. Og man finder så hurtigt ud af, at hende her kvinde, der er død, er en havbiolog, som har arbejdet på et lidt kontroversielt projekt, nemlig en tunnel mellem Bornholm og Sverige. Og måske så er hun faktisk ikke bare faldet ned ad den der trappe. Måske er der nogen, der har skubbet lidt til hende, og måske er det i virkeligheden mor. Men hvem skulle dog finde på at slå en havbiolog ihjel? Jeg vil helt vildt gerne skrive krimier, som kun kan foregå på Bornholm. Og noget af det, der er unikt ved Bornholm, er jo den her placering midt i Østersøen, som lidt afsides fra resten af Danmark. Og det er noget af det, som Bornholmerdybet handler om. Nogle af de her ting, som er særligt ved Bornholm, altså færgetrafikken til og fra øen. Der er nogen, der vil lægge en gasledning ned på bunden af Østersøen lige herude. Der er fiskeriet, som har stor betydning for Bornholm. Og så er der jo også den her tunnel, som der er nogen, der går med drømme om. Og det er noget af det, som er med i Bornholmerdybet.